Det har været super spændende at lære en masse nye mennesker at kende og få et godt netværk. Jeg hedder Lasse Lustrup Madsen, og jeg er nyuddannet arkitekt fra Aarhus Arkitektskole. Man får rigtig mange forskellige inputs og forskellige holdninger til problematikker, hvor man som studerende jo typisk har sin egen lille boble at gå i og sine egne holdninger. Jeg har fået en større forståelse for, hvad det egentlig er, FOD gør for at støtte os som studerende allerede inden vi kommer ud på arbejdsmarkedet, og hvor stor en rolle det egentlig har som et sikkerhedsnet efterfølgende. Det har altid været spændende at høre fra de her sådan udefrakommende sådan forelægsholder, hvad de ligesom havde omkring ja, en kortere arbejdsuge eller effektivisering og sådan lidt. Hvad det egentlig betyder sådan på en arbejdsplads eller de steder, de har testet af. Man har meget indflydelse, som også bare som studerende i repræsentantskabet, på hvad det er for nogle temaer, man kan tage op. Nu er jo også en del af ungeudvalget, hvor vi også arbejder med, hvad kan vi ligesom især præget og peget mod de studerende og nyuddannede. Hvad kan vi levere til dem, så de ligesom føler sig lidt ekstra sikre. Det kan man være med til at ja, promote og lave og komme med idéer til og forslag.